Hey YouTube, og velkommen tilbage til min kanal, og velkommen til... Dag 5. Er det blevet dag 5? Jeg er lidt i tvivl faktisk 6, lige nu. Måske. Det er torsdag. Det er dag torsdag i hvert fald. Dagen de flyver afsted lige nu. Og det er blevet solskin igen, så vi har fået de hurtige briller på. Der er lidt forskellige typer. Nu siger du hurtige briller. Det er der vist andre, der er... Ja, der er nogen, der har fået hurtige briller på. Jeg synes, mine de er flotteste. Men nu er vi på vej ned ved... Fusetown. For at tjekke lidt ud, om der er en hel masse telte, vi overhovedet ikke har været inde i endnu. Ja, og man kan få en mærke ned i Fusetown ved at lave sådan styre sådan en robotarm, tror jeg. Så det er bare, at vi skal ned og have fundet et lille mærke i dag. Så jeg tænker bare, at vi bevæger os derned af stille og roligt. Så er vi simpelthen lige kommet herned, og som du kan se her på skiltet, så står der alle åbningstiderne, så vi er kommet i god tid, Emma. Yes, vi er totalt klar til at lege med robotarm. For det er faktisk det, vi skal ind og lave nu, det er at bruge en robotarm, men vi kan lige hurtigt se, hvordan det ser ud herinde. Der er en bar herovre, og så er der egentlig bare sådan en sofa-lounge ud over det hele, så man også bare kan komme herind og lige kvæse ind, og vi får slappet lidt af, når det er, man er herinde. Vi har fået lov til at lege med en lille robotarm, der står herovre. Det er sådan en her, og så ved jeg ikke helt, hvad vi skal med den nu. Men det finder vi nok ud af lige om lidt. Lige nu der er vi ved at programmere robotten her, så det er, at vi kan lave et pyramidebål, ligesom vi laver nede på spejder, altså når vi laver bål nede på pladserne. Her er det bare i flotter, og så skal vi se, om robotten den kan samle det selv lige om lidt. Nu tager vi lige om 5 timer. Er det svært, Emma? Det er okay. Ja, det er svært, ja. 8. Det er 8. Du synes, den der er på rekorden. Ja, men nu er vi på rekorden. Altså. Ja, den der ved, det er godt. Det kommer ikke til at gå. Så er vi lige ved at være færdige med selve aktiviteten her med robotten. Men nu der skal vi tage og udlevere selve vores mærker. Så det har vi faktisk programmeret selve robotten til. Så den tager den her op, og så giver den også en hver. Så må vi se, om det lykkes. Så er det bare stået på den? Bare selv? Ja! Svært var det. Det var simpelthen det. Så fik vi udleveret vores sidste mærke herinde fra, som er platinmærket. Vi er simpelthen lige hoppet hen til Mega Space igen i dag, fordi vi skal have lavet en lille fin ting, som PF'erne de kan få. Det har Lykke lige bestilt os til at lave, fordi at... Niklas og Palle er god til at lave det tekniske på computeren, som skal overprintes. Og på laserskærmen, så det er, at de kan få en lille ting her rundt om tørklædet, som viser, at de har været frivillige PF'er her under selve lejren. Så det stander vi lige hurtigt, sådan en lille ting, så det er, at de kan få den. Jeg er simpelthen lige stødt på Lars Lykke hernede på spejderlejren, og du har været gammel spejder. Det ved jeg. Og mange år er det egentlig, du har været spejder, hvis der man så lige skal huske tilbage. Og jeg startede, da jeg var 7 år som ulvunge, og så blev jeg byrådsmedlem, da jeg blev 21, og så holdt spejderiet kun et par år mere, så til at fylde 23, vel cirka, ikke? Fra 7 til 23. Men man siger jo også nogle gange, at dem, der bliver politikere, at de faktisk har været spejder i sin tid, for det er sådan lidt en uddannelse, man kan kalde op til at blive politiker i Danmark. Uden sådan helt at være det sådan officielt, det er noget, jeg bare har hørt mig sådan lige på vandrørene engang. Ja, det er i hvert fald jo en fin nedeuddannelse, ikke? Jeg så lige i optakten til spejdernes lejr, var der nogle unge spejder i morgen-tv, hvor de netop talte om det der, altså spejder som nedeuddannelse, ikke? Og jeg synes jo selv, det er verdens bedste nedeuddannelse. Jo, der er jo masser, der er forskellige kurser, og det ene og det andet, og så også bare det der med samvær med børnene. Ja. Og man kan få lov til at være sammen med dem og skabe en fed aktivitet for dem. Men det er også det der med, altså det er jo learning by doing på en eller anden måde, og så synes jeg, at det er meget noget med, at man forstår, at alle kan noget, men ingen kan alt. Altså, når man for eksempel er patruljeleder, jeg kan huske, at vi var på LBK, altså den patruljekonkurrence, så får man sådan en forståelse af, at der er en, der ikke er dygtig til at knække koder, ikke? Og så er der en anden, der er lidt modig og tør at kravle højt, og sådan noget. Ham med koderne, han tør måske ikke kravle op, ikke? Og så skal man bruge de forskellige kompetencer. Så jeg synes det der med, at alle kan noget, ikke kan alt, ikke kan alt, alle kan noget, ikke kan alt, det synes jeg er rigtig spændende. Og det skal man jo også bruge, hvis man bliver leder i en virksomhed, eller på et chak, på en arbejdsplads, eller statsminister. Man skal bruge det til mange forskellige. Det skal man. Hvad tænker, skal vi afslutte med en spejderhilsen? Ja,
Altså sådan en her, eller? Ja, det kan vi jo. Ja, den er jeg måske lidt mere, den bruger ikke så tit. Det gør du ikke? Nej, ja. Hvorfor gør du ikke det? Det ved jeg ikke. Det er bare, at du mærker så tit. Okay. Tusind tak. Super. Tak. Tak for det. God lejr. God lejr. Nu bliver vi færdige nede i Makerspace. Og Jens, han har en breaking. Vi skal ned og kigge på nu. Hvad er det, der skal ske nu, Jens? Jamen, det er fordi, at jeg oplever faktisk rigtig mange af jer, der spørger derude, som ikke er her på lejren, hvordan ser lejretoiletterne egentlig ud indeni. Så jeg tænker, vi rundviser lige et lejretoilet, og så tager vi en stand på det og ser, er det egentlig en ordentlig kvalitet, det vi lever under lige nu, eller hvordan og hvorledes hænger det lige sammen. Det bliver mega spændende. Det er jo simpelthen sådan nogle gurkvogne her, som vi går på toilet på her under hele lejren. Så lad os lige hoppe op i en af båsene her lige at tjekke ud, hvordan ser den ud. Så hvis døren lige kan holde sig selv. Som du kan se, så er der egentlig ikke synderlig meget plads herinde. Jeg kan lige prøve at tage kameraet med helt op. Fordi når man står herinde, så er der toiletpapir, man kan tørre sig med. Toilettet, man skal lave det, man skal af med. Og så er der en lille skraldepose herinde. Og egentlig ikke særlig meget plads, man kan bevæge sig rundt på. Og så er der et lille spejl, så man kan se, hvor træt man er ved at blive her undervejs i lejren her. Og så når man er færdig inde på toilettet, så kan man enten få vasket sine fingre lige her. Eller man kan lige bevæge sig lidt længere ned. Og så herover der er der simpelthen håndvask, hvor man kan vaske fingre sådan lidt ordentligt. Men man skal huske en meget vigtig ting, det er, at du må ikke drikke vand her. Så det er simpelthen sådan her, at vi går på toilet under hele lejren. Og vi kan lige få status fra Palle, som lige har gået ud af båsen. Er det godt derinde, Palle? Det er fint. Der var en tynd, man kunne pisse i. Konge. Det er egentlig meget fint toiletforhold, vi har fået hernede på lejren efterhånden. For hvis man går et par år tilbage, så var det egentlig bare et form for gurketoilet, hvor det var et hul, man sked ned i, så man kunne se, hvad de andre de havde fået til aftensmad dagen forinden. Og nu der er surten simpelthen bare det hele ind i en eller anden tank, og så render de rundt og tømmer dem hver eneste morgen og gør dem rent hele tiden. Så jeg synes egentlig, det er meget fint toiletforhold, der er hernede på lejren lige for tiden. Så er det simpelthen blevet aftensmadstid igen, og i dag der står den på en cocky oven og en lille sandwich igen. Nemt, hurtigt, lækkert. Og så fik vi der noget at spise igen. De smager altså godt, dem her. Mm-hmm. Mm. Og i dag der er min blevet lidt anderledes end sidste gang. Der er nemlig kommet kylling i den. I stedet for sidste gang, der var det eller andet, jeg ikke lige kan huske, hvad. Men nu er det kylling. Var det anden sidste gang? Ja. Nu er det med kylling i dag, i stedet for anden, som det var sidste gang. Så det er lidt spændt på, om den lever op til standardskvaliteten, som den var sidste gang. Den er faktisk bedre med anden end den sprød. Den kan jeg godt lide. Den er der kylling i. Den, jeg står med nu, synes jeg er bedre end det der. Okay. Okay. Det var ikke det, du sagde. Det var det, jeg mente. Okay. Hvor er vi på vej hen, Jens? Vi er faktisk på vej ned for at se, om de har fået bygget en trold i dag. Vi har hørt rygter om det, men vi tror ikke helt på det. Den er lidt tvivlsom faktisk, den her gang. Ja. Den kører meget stærk om der. Det er faktisk også noget af det, jeg har spekuleret meget på hernede på lejren. At der kører biler ud over det hele. Meget mere end hvad vi normalt er vant til. Der kommer allerede en bil igen der. Jeg synes bare, det fiser ud over det hele med biler. Hvad, Jens? Var der en trold dernede? Overhovedet ikke. Vi har ikke bygget den endnu i hvert fald. Jens, skal lige starte ud med at sige, hvor står vi henne? Jeg har simpelthen lige hoppet en tur ned i lejrens kirke og stødt på præsten, der er hernede under hele lejren. Hvordan er det at være præst her på en spejlelejr? Er det et forskel her kontra derhjemme? Det må man sige. Jeg hedder Ida, og jeg er præst i Tune Kirke, en 4 km herfra. Og det er noget helt andet at være på spejlelejr. For det første er det... der er mange flere mennesker i uniform, end der er normalt der, hvor jeg er. Jamen altså, her i aften, der holder vi et event, der hedder Beatbox og Bøn, som er en slags mini-gudstjeneste med beatbox. Og der er både en professionel beatboxer, der skal vise os sine skills, og så skal vi selv prøve noget af. Og bagefter, så er der så åben kirke, hvor man kan spille. Der er en quiz, man kan male videre med det UV-maling, vi også bruger undervejs i gudstjenesten. Så kan man tænde et lys, eller skrive en bøn og sømme den fast på et trækors. Så det er anderledes end derhjemme, helt sikkert. Ja, tak for det. Hvorfor var jeg hen, Jens? Du kan ikke starte den hver gang, Niklas, sådan der. Undskyld. Hej, bloggen. Men Niklas, det er min blog. Du kan ikke være den, der tager den. Jo, det virker så dumt. Nej.
træblokken! Lige nu der har vi bevæget os ned på den store scene, som er lige herovre, fordi der er et voksen-event i aften, som er for plus 18 år op efter. Ja, 17 plus. Vi ved ikke helt, hvad det går ud på, udover at deltagerne på pladsen er ikke rigtig tilladt at komme herned. Så jeg glæder mig lige lidt til at finde ud af, hvad der kommer til at ske. Men som I kan se her, så er der faktisk utrolig mange allerede herinde på pladsen, som sidder klar nu. Så finder vi ud af, hvad det er for noget. På Skrivelighed arbejder vi for det gode arbejdsmiljø. Før lejren har vi blandt andet tilbud. Vi skal til at spille banko, hvor der bliver trukket numre ved forskellige konkurrencer, vi skal lave hernede. Og... ja. Så der kom en op på siden, Niklas er lidt fan af. Hvem er det, Niklas? Du er fan af ham deroppe. Victor Lander. Han er med i Lego Masters. Ja. Og tre, den er ellers op! 16,29 sekunder, vi runder ned. Det næste nummer er 16. Pis. Så er tallet 8 her på skærmen endelig kommet, og det var min første. Efter at vi har siddet hernede i måske en halv time, så var min første tal. Jeg aner det. Har du fået 4 på, Emma? 4 på, og jeg har kun fået 1 på. Det er simpelthen ekspert. Jeg tror ikke, jeg vinder det her spil. Så er vi lige blevet færdige nede ved voksen-eventet, hvor vi spilte en smule banko. Jeg vandt ikke. Det gjorde Palle Mus heller ikke. Og surprise, det gjorde Niklas slet ikke. Der var faktisk ikke nogen af os, der vandt i banko her den omgang, men der var stadig hyggeligt nok lige at sidde dernede. Det var Victor Lander, der stod for selve taluddelingen til showet dernede. Og det klarede han da sådan nogenlunde. Han padede lidt nogle tal, fordi at det, han havde planlagt, det var ikke nok til, at folk de kunne få fuld plade dernede. Så sådan er det jo, men jeg vandt heller ikke, så jeg synes også lidt ligeglad. Nu vil jeg ned i teltet og få min varme. Jeg fryser nemlig rigtig meget. Så der er egentlig ikke så meget at sige. Tusind tak for, at du gad at kigge med i den her video. Jeg håber, du vil se mig næste gang, jeg vil lave en video. Ellers så må du bare have det, som du ser ud. Nemlig pissegodt.